her hver gang. Okay. Okay, så nu har jeg swappet. Okay. Filmer du? Men så skal den jo så ikke tømmes og bruges, hvad ellers sættes ned. Nej. Okay. Vi har en Harbo her. Den er ikke rystet overhovedet. Den er faktisk... Jeg tror, der er mere brug til nu, fordi at vi har løbet med den hele vejen hjem. Fordi vi skulle nå et tog. Ja. Jeg har prøvet at bælge en lille 33 cm cola. Kunne jeg godt. Og jeg har købt det med en kult på 50. En kult cola. Ja, på 50 ml. Og den var iskold. Ja, det var ret svært. Og så, men det gør jeg også. Og så har jeg så fået at vide, at man kan ikke bælge en Harbo cola, eller en Harbo sodavand, det er lige meget hvilken der er, fordi at der er for meget brus i den. Så og det tror vi ikke på. Det tror vi ikke på? Nej, så det vil vi jo så teste nu. Okay. He's drinking like a bitch. Okay, der skal luft ind i flasken. Det skulle have flyttet munden fra flasken, så havde den ikke kronet sammen. Det var derfor, det var så svært til sidst. Detaljer. Det kunne man altså godt. Så du græder i hvert fald ikke. Nej, det er overhovedet ikke så slemt. Du har ikke engang en tår i øjnene. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har prøvet det før, men man kan godt. Ja, tak. Filmer du stadigvæk?